Hvad angår Morten Olsen og landsholdet, så har Morten Olsen lige i øjeblikket rigtig mange spændinger i horoskopet. Det ser altså ud, som om der er nogle bump på vejen, og at vi maksimalt kan få uafgjort resultat ud af det her, når vi spiller mod Portugal. På et fodboldhold, som jo så er landsholdet her, der kan man se på trænerens horoskop og så få noget godt ud af det. Som kejseren så riget, det går ikke Olsens vej. Det er virkelig besværligt, og vi skal altså være heldige for at komme med. Men jeg tror, at vi må ud i playoff-kamp. Jeg mener, der vil blive scoret 2 mål i den kamp, og jeg mener, at Danmark vinder.